Ja, altid festligt at have dem med på vognen her. Vi har en lille stram program. Der er tre talere. Den første er formanden for udviklingsrådet her i Horn Thisted Højde og Sig. Så Anton, hvis du har tid, så er mikrofonen klar. Den står i mandshøjde. Kære alle borgere i Thisted by og sogn. Kåring af årets landsby i Varde Kommune er en årligt tilbagevendende begivenhed. Varde Kommune udskriver konkurrencen som en del af den landsdækkende konkurrence for Landsdistrikternes Fællesråd og Foreningen af Landsbyerne i Danmark. Det fælles udviklingsråd i Varde Kommune udgør dommerkomiteen, og det er med stolthed, at jeg som nyvalgt formand for udviklingsrådet Høje, Horne, Sig og Thisted er blevet valgt til at stå her i dag for at hylde Thisted som vinder. I konkurrencen, hvor årets tema er den samarbejdende landsby og fokus på blandt andet bosætning og arbejdspladser. I forstår som by at samarbejde, rykke sammen, løfte i flok, og det rækker ud over flotte projekter som byskov og Thisted lystanlæg. I forstår også at justere jeres planer. Lystanlæget er kommet til efter udviklingsplanen blev lavet i 2015. I forstår at stable kunsttilbud på benene Janus, hvor masser af frivillige hjælpere er med til at sætte byen på den kunstneriske landkort. Og Thisted Minitri, som har haft rigtig mange deltagere over årene. I forstår til lige at hjælpe hinanden på andre områder, f.eks. med frivillige nissemænd og nissekoner, som hjælper rundt omkring i byen. Alle disse initiativer er til inspiration og motivation for de øvrige byer i kommunen. Når det gælder bosætning, så er jeres befolkningstal stigende, og jeg forstår, at det både gælder for indbyggertal og fødselstal. Thisted skole bliver nu også overbygget en skole for Thostrup skole, så alle skoler i vores udviklingsråds område har Thisted skole som overbygget skole. Jeg håber, at det gode samarbejde omkring skolen, vi har haft mellem Horne og Thisted, kan fortsætte nu, hvor alle er med. Vi har også et stærkt samarbejde mellem alle byerne omkring fodbolden i HTS. Og vi har i mange år haft et samarbejde omkring håndbolden i HTH. Jeres erhvervsliv forstår at netværke, og der er ingen tvivl om, at netværk erhvervsmæssigt og iværksættermæssigt forstand er med til at skabe et godt fundament for videre udvikling. Nogle af de butikstyper, I har, findes kun et sted i Varde Kommune, her i Thisted. Vi håber fra Udviklingsrådet Høje, Horne, Sig og Thisted at udvikle og styrke samarbejdet med Thisted i fremtiden. Vi er overbeviste om, at det vil kunne bidrage til at udvikle gode initiativer i hele vores område. Nu venter vi med spændingen på en udmelding fra den landsdækkende konkurrence, hvor der var deadline for indsendelse af ansøgningen i mandags den 30. april. Og det er en flot ansøgning, I har lavet. Der går nok en rum tid, inden vi får besked om Thisteds videre skæbne i den konkurrence. Men jeg er sikker på, at I er klar på endnu en fejring her i byen, hvis den landsdækkende titel går jeres vej. Jeg vil ønske jer alle i Thisted by og sogn held og lykke med at blive årets landsby i Danmark. Thisted, stort tillykke med titlen som årets landsby i Varde Kommune,
Og det er med fornøjelse at være vidne til, hvordan alle jer ildsjæle løfter i flok og arbejder for fællesskabet. På dagen i dag skal I klappe jer selv på skulderen. Giv også gerne personen ved siden af et klap på skulderen. Alle er med til at gøre en forskel. Uden det forpligtende fællesskab ville jeres lokalsamfund se meget anderledes ud. Jeg er sikker på, at arbejdet med at udvikle Tistrup fortsætter. Jeg vil gerne på vegne af Fælles Udviklingsråd overrække jer præmien, som følger med at blive årets landsby i Varde Kommune. Hermed følger et gavekort på 10.000 kroner fra Fælles Udviklingsråd. Jeg er sikker på, at I nok skal finde anvendelse for pengene. Christen Anneberg, jeg går ud fra, det er dig, der modtager gavekortet. Fremtiden udvikling i Tistrup.